som lovet til Ry, hvor 500 unge lige nu er samlet for at spise sig til en helt ny Danmarksrekord. Ulrik Kongsgaard, fortæl os lige, hvad det er, det her det går ud på. Vi står midt ude i skoven og er lige nu til Danmarks største rekordforsøg i snørrebåndsspisning. Det er sådan nogle som dem her. Lige nu bliver der talt ned, så alle de her 500 FDF-elever, de er klar til at gå i gang med at spise snørrebånd. Og lad os lige se, hvordan det går heroppe. Det er altså 500 elever, 500 FDF'ere, som er samlet her, og 130 frivillige. Man kan sige, at det vil være en ny rekord, måske også fordi, at der aldrig er nogen, der har forsøgt at lave den her rekord før. Og vi har de første, der begynder at blive færdige, er der godt arbejde, Christian! Så tror jeg, vi har noget, der ligner en vinder her, næsten. Men jeg skal lige høre dig, Martin. Du er kursusleder. Hvad skal det her gøre godt for? Jamen, vi prøver på at give vores unge medlemmer en tilpas blanding af gakkede indslag og store oplevelser, der gør, at de kommer hjem med en større sådan horisont og mod på livet. Og så kan de forhåbentlig overføre det til alle vores glade FDF'ere derhjemme i kredsene. Hvad er det med snørbånd at gøre? Jamen altså, store fællesskabsoplevelser, udfordrende oplevelser og også eftertænksomhed og alt sådan noget, det er noget, det vi byder på her på kurset. Og det er som om, at vi rammer noget, de unge gerne vil have. Vi bliver flere og flere på kurset her. Det er det største kurs, vi nogensinde har haft i FDF-historien, der har kørt i snart 70-80 år. Det ser ud til, at I får den her rekord i hus. Der er jo ikke andre, der har forsøgt tidligere. Hvad betyder det for jer? Undskyld. At I får den her rekord i hus, hvad betyder det for jer? At rekorden med snørbåndene? Ja, vi er mere glade for vores deltagerrekord end for snørbåndsrekorden, må jeg nok indom. Men altså, jeg tror, det giver altid en god oplevelse til deltagerne, med til at lave noget og skabe noget. Om det så er snørbånd eller det hele, så længe vi gør det i fællesskab, så giver det en masse til dem. Og tak skal I have. Så skal vi have instruktøren til at udpege vinderne.